Hej, og velkommen til PUP OOP-serien, første del hos nemprogrammering.dk, en introduktion. Hvad er OOP? OOP det står for Object Oriented Programming. Det er en moderne programmeringsteknik, som der er forholdsvis ny, hvis man skal se på programmering i sig selv. Object Oriented Programming, eller objektorienteret programmering, er meget brugt, og det er højt anbefalet, at man bruger det i hvert fald til større programmer og systemer. OOP det er desværre lidt svært at lære, og det er måske ikke fordi det er så svært at skrive det og bruge det, men det er fordi, at det er svært at forstå terminologien, altså at forstå det her objektord, altså hvad de er, hvad de kan gøre, og hvordan de gør det. Det er det, der er sværest for os mennesker at forstå, fordi vi er ikke vant til at tænke på vores computer og på programmering på sådan en måde. Men det kan godt være, det er svært at lære, men det er rigtig vigtigt at få det lært. POP 5, det var noget, der virkelig bragte POP OOP op i gear. Objektorienteret programmering i POP, det har nu lige så stort potentiale, og det har praktisk talt de samme kræfter, som alle de her store sprog, de har, altså Java, C#, Objective-C osv. Og nu når jeg siger store sprog, altså, så er det ikke fordi POP ikke er et stort sprog, men POP det er jo det, man kalder et scripting language. Så man vil som regel have meget større kodebaser i programmer, eller i sprog som Java og C#, end du har i POP, fordi programmerne simpelthen som regel er det lidt større. Det er også derfor, at objektorienteret programmering nok var hurtigst til at komme op i gear på de her andre programmeringssprog, fordi der var faktisk lidt mere brug for dem, end der var i POP. I POP der skriver vi tit nogle korte scripts, og når man skriver sådan nogle korte programmer, så er der ikke rigtig noget grund til at bruge objektorienteret programmering, fordi hele humlen med det er jo, at det skal være nemt for os, men der skal programmerne også have en vis størrelse for, at det rent faktisk bliver nemmere for os. Så hvorfor skal man bruge objektorienteret programmering? Objektorienteret programmering, det er mere elegant. Det er mere læsevenligt, og så er det ikke så svært, når man faktisk lige får det lært. Sådan er det med mange ting. Når jeg siger, det er mere elegant, så er det fordi, at der er en mere logisk mening i det. Altså, det bliver lidt mere levende, kan man sige. Og det er også en af de ting, der gør det sværere for os at forstå, fordi at vores program skal faktisk til at blive levende. Vi skal faktisk til at snakke om levende ting i vores program, om selvstændige væsener, der fungerer og som arbejder og snakker sammen i vores program. Men på den måde bliver det mere elegant, fordi der kommer en rigtig fin opdeling. Du får delt ansvaret ud på forskellige entiteter i dit program, som gør det lettere for dig at vedligeholde det, og debugge det, og udbygge det, og generelt bare at arbejde med det. Så derfor er objektorienteret programmering en rigtig vigtig ting at få lært. Men hvad er objekter? Altså nu har vi snakket objektorienteret programmering en del, så vi ved, at det har noget med objekter at gøre, fordi det er objektorienteret programmering, altså du programmerer med hensigt på objekter. Så det betyder, at alt det bare skal være objekter. Sådan forholdsvis i hvert fald. Objekter, det er levende væsener, kan man sige. Vi kan tage en bil for eksempel, og så kan vi sige, at det er et objekt. Vi laver simpelthen en bil-objekt i vores system, fordi en bil, den har jo noget data, den har en motor, et antal hestekræfter, et navn, en nummerplade, en producent osv. Altså den har en masse karakteristisk data, som der gør, at den vil være et selvstændigt objekt. Den havde de her forskellige datatyper, men den har også nogle ting, den gør. Den kører, den tanker, den går i stykker, den render tør for benzin, løber tør for olie osv. Så objekter, det er altså nogen, der gør noget, altså de snakker sammen, de arbejder sammen, de lever, de eksisterer i vores program. Det er alt fra en bil, til et skilt, til en stol, til en seng, til en hund, til et dyr generelt, til en sodavand. Altså alle ting, du ligesom kan kigge på, dem kan du karakterisere som objekter. Det er så op til dig at finde ud af, hvad for noget data de skal have, og hvad de skal kunne. Objekter, det er ikke kun real life object, som man kalder det, altså ting, der eksisterer i verden. Det kan også være andre ting,
som du laver til objekter, som er sådan lidt mere nede på et, et lidt mere teknisk niveau, altså så bliver det lidt mere kompliceret. Men når man kommer ud fra en situation, hvor man skal bruge det, så vil det være mere åbenlyst. Konklusionen, det er simpelthen, at det skal læres. Det skal prøves, og så bestemmer du, om det skal bruges. Folk i, eller inden for POP-industrien, de bruger hovedsageligt stadig det, man kalder procedural PHP programming, altså standard POP-programmering, ikke objektorienteret. Og der er nok flere grunde til det. Altså, en af grundene er jo nok, at det er noget, som folk er opvokset med, det er det, de har lært, fordi objektorienteret, det kom først senere. Så der var nok mange, der sagde, jamen, det, jeg har lavet indtil nu, det virker jo fint, så hvorfor skal jeg skifte over til objektorienteret programmering? Det er bare svært og bøvlet, så jeg bliver bare ved det her. En anden årsag er selvfølgelig også, at POP-scripts, de er tit korte. De er også tit lange, men der er en del scripts, som der ikke er mere end en 20-30 linjer. Og der kan det være svært at finde motivationen til lige at skulle lave et objekt, fordi der er en del arbejde i, at man lige skal få sådan et objektsystem op at køre. Men lige så snart ens POP-scripts, de når en vis størrelse, så vil jeg anbefale, at man bruger objektorienteret programmering. Om ikke andet, fordi det gør det nemmere for en selv at vedligeholde det, men det gør det virkelig meget, meget nemmere at læse og udbygge og at finde fejl i det. Og det skal vi nok se på, hvorfor det er sådan. Men det er simpelthen fordi, at du deler dit ansvar ud. Man kan forestille sig, at du tager din POP-fil, og så deler du den op i nogle afsnit. At du ligesom siger, okay, jeg kører mit script, og der er en fejl. Men jeg kan se, at fejlen, det har noget at gøre med mine biler. Altså dine bilobjekter. Så det du ved, det er, at du skal kun koncentrere dig om at kigge i koden, i det stykke, der omhandler dine bilobjekter. Så kan du være ligeglad med alt andet, fordi du ved, det er derinde fejlen er et sted. Det gør også, at det er nemt for dig at udbygge, fordi hvis du skal tilbygge noget til dine biler, altså tilføje en Ferrari for eksempel, jamen så ved du, at så skal du bare gøre det der, og så har du ikke pillet ved andre dele af dit program, de kører selvstændigt. Så på den måde opdeler du ligesom dit POP-program til at kunne arbejde med objekter, som arbejder selvstændigt eller i samarbejde med andre objekter. Det var det for den her introduktionsvideo om objektorienteret programmering i POP. Vi har her bare lige snakket lidt generelt om, hvad det er. I den næste video, der skal vi snakke om, hvad objekter er, og hvad de laves ud fra. Vi ses i den næste video.